Jeg vil gerne have, at du river min dilder i stykker. Gentag for mig. Hvad? Det her er det over. Hey folkens, hvad så der? Lad os med den her i dag. Så skal vi simpelthen spille Left 4 Dead 2, Suicide Place 2, del nummer 4, og jeg fyrer bare det ud af. Det er meget sjovt der. Hvor blev I af? Jeg skulle til at sige, det er ligesom en pige kan godt lyve om, at hun er stadig i jomfru, selvom det er en til anden gang. Men det vil sige, at du sidder og lyver dit soft flere op i ansigtet. Michael, han vil have, at jeg lyver for jer. Stop! Det er overhovedet ikke god stil. Puh! Hey. Jamen, det er ikke det, jeg prøver at sige. Jeg prøver ikke at sige, at jeg skal lyve over for min soft. Man kan godt prøve at lære. Det er jo ligesom, jeg sad og så et tv-program. Det var det der, er du klogere end en 10-årig? Jeg sad og så det, og så var der en af deltagerne, hun skulle lave en joke. Og så skulle de have den joke for alle vinkler. Jeg mener, alle vinkler skulle de optage det fra, så hun skulle sige den sådan 10 gange, og vi skulle grine lige så højt alle gange. Bortset fra den 10 gange, så var det altså sådan... så meget. Jeg synes, du ser de sjoveste ting, Michael. Sådan, er du klogere end en 10-årig? Dokumentar omkring asfalt. Ja, yes, Born Together, jeg kan godt se, hvor du har din sådan... Det lyder som om, du kun har TV Charlie. Hvad fanden? Jævn? TV Charlie? Hvad er det lavet? Jeg afabonnerer på det lort, mand. Sofia, du kører bare derudad. Hvad fanden? Jeg har bare snot i ansigtet, mand. Det er herreklamt. Kræft en minut af. Grib den! Du går. Ups. Det var overhovedet ikke mig, der sprang den der. Hvorfor er det min maskingevær, der begynder at lyde som en galopbane? Det der maskine, der skyder 3 skud ad gang. Ja. Hvordan kommer I op? Ja, det forstår jeg heller ikke. Jeg prøver lige at... Vi skal heller ikke op. Jamen, vi skal heller ikke op. Vi skal bare følge den vej, der jeg er gået. Nå ja, nå, det er rigtigt, ja. Vi står den forkerte vej, Sofie. Vi er på bag dig. Savlevæsen, mand! Skrid! Savlevæsen? Få den ned, din skide spætter, mand. Hvad fanden? Pjavn, hvorfor er du derovre? Er det sådan, din fæng gør sig? Ja, løb på dig selv, dit ego-svin. Det var jeg, der gik ego. Pjavn fangirls i en nødskal. Ja, Pjavns fangirls, I savler efter ham. Og spytter syrespytter. Snakker ikke til dig, så skal jeg. Åh, look at this! Nej, jeg sagde Pjavns fangirls i en nødskal. Æh, tag en rullegun. Hvor? Hej, Michael. Everybody was kung fu. Hej, Lasse. Everybody was kung fu fighting. Hvorfor klæder du dig så formalt, Lasse? Det... Jeg ved det ikke. Jeg ved det simpelthen ikke. Er det bare sådan, at hver gang man skal ud og slagte zombier, så skal man altid se pæn ud? Jamen, det er always. Altså... Den der first aid kit, den er min! Er der skidt, der smoker jeg? Så er det godt, jeg stadigvæk har en first aid kit. Haps. Jeg så den. Motherfucker. Bobbe! Fuck ham. Ej, hvad fanden? Hey, giv mig! Hvad med det, der insisterer at gøre mig, gør mig endnu mere hot? Hallo, jeg vil også høre. Det er de formelle toilet. I see. Så er det bare dig, skal du. It's just burning. Slap my ass. Hold da, slap my ass. Come on, slap it now. Måske. Nå. Jeg vidste bare, at hun, så ville hun spørge, mand. Jeg vidste bare, Lasse, du skal passe på, hvad du siger. Pas på, hvad du siger. Ellers så får du slappet din ass. Gentag, hvad jeg siger, Lasse. Caution, zombies are had. Jeg vil gerne have, at du river min ditter i stykker. Gentag for mig. Hvad? Du er en sørgelig lille mand. Jamen, get bowling. Du er en sørgelig lille mand. Jeg vil ikke tage en bowling pile. Man kan vælge kejlerne. Fuck der. Nico, my cousin, let's go bowling. Sweet rain bowling. Ow. I know you shot me. I know you shot me. I know you didn't. You did. I've been stuck for this like 3 hours. That didn't feel good. Hvad fanden? Michael. Jeg har reddet Sofis liv i hvert fald. Før var det hende, som der blev reddet rundt. Men det er et job for en mand. Jeg kan godt lide Left 4 Dead humor. Nå, okay, vi skal lave en special emphaseret. Skal være inspireret af det virkelige liv. Her har vi en teenager. Han skal have en kæmpe arm, og skal have en, der er mega lille.
Det er sjovt, så må vi lægge publikum selv regne resten ud. Åh, vi kan høre en witch. Prøv at se her. Nej, nej, lad være, lad være, lad være, lad være. Åh, døren sidder fast i hende. Hvorfor fedest? Hvad? Hvorfor åbnede den her dør her ikke? Off. Derfor! Tak for info. Hej Michael, hvorfor ligger du der? Ej, Michael. Nej, pussis. Nej. Jeg kunne bare ikke lade være, jeg var så liderlig efter hende. Åh, se en biograf. Det må være Hawaii Bio. Jeg går op og spiller filmen. Hey guys, skal vi ikke se Batman? Ej, nej. Okay. Syg humor i hvert fald. Lasse, too soon. too soon, Lasse. Hey guys, Batman time. Åh, machete, man. Lasse gør grin med Denver Massacre. Ej, nej, nej. Jeg tænkte nok. Ej. Det er satire. Machete. Det er satire. Kom on. Jeg ved det godt. Hey, Haunted hey, Forest. Michael, den har vi da også spillet. Der er poster så. Hvad fanden er du, Michael? Michael. Ja, jeg sidder fast i den. Jeg brænder. Jeg er fucking okay. Kom Michael, prøv at se, der er plakater herovre. Prøv at se. Haunted Forest. Den har vi spillet før. Hvad er det, Lasse? Der, Haunted Forest. Haunted Forest. Kan du huske den? Nå jo, ja. Og for helvede, det er den mest creepy Left 4 Dead-bane. Der er Haunted Forest der, hvor der popper alle de der ansigter frem og alt det andet. Jamen, der kan ikke til det. Hvor er Cortex-banen? Du havde vel ikke lagt mærke til, at Michael han... Du er så sød, Pjørn. Jeg kan godt lide dig. Du er sådan totalt... Michael har ét liv. Lasse har sådan... 80 liv, måske 40... Eller 40 sådan rigtigt liv, og 80 kroner pillerne. Hvor er I henne? Jeg kan ikke finde jer. Lasse skal det. Jeg er i halter. Vi tænkte, du godt kunne klare det selv. Ja, vi synes, at vi hørte, at du sagde bare... Wow, det er helt brændt. Klar jer selv, og det... Ja. Jeg glemte lige, at jeg havde de der fire shot. Ah, hell no. Det jeg faktisk godt kan lide ved den her custom story her, det er, at den virker som sådan en... Helt faktisk en bane, der kunne være designet af de rigtige... Left 4 Dead hold. Ja, det er faktisk originalitet. Og jeg dør. Og skal vi ud her. Hej, venner. Nej, Michael! Michael, du må gerne dø. Michael. Du må gerne... Pjavn, når jeg finder dig, så vil jeg kvæle din hals, og så bagefter danse med dine tarme, og så rive dit røvhul i hey. Det var også det samme, som Pisken han sagde til mig lige pludselig, jeg forstod bare ikke hvorfor. Michael sidder på det på den måde, at vi kan spørge Pjavn, hvor mange likes eller andet, der han skal have, for at han gør et eller andet totalt fucking dum, som for eksempel at få et sparkeløgne, mens han kniber sig i øjnene og laver The Cinnamon Challenge. Hvem fanden gør det, men alligevel, vi kunne prøve at spørge Pjavn, hvor mange likes han skulle have, fordi så kunne vi jo sådan samle os sammen med med Sofie og dig. Og jeg bor, jeg bor tak! Og selvfølgelig, Emily. Jamen, jeg skal bare lige vide, hvor i Danmark bor du, altså? Sjælland, Jylland, Danmark? Bornholm, siger vi bare. Jeg er fra Odense. Er du fra Bornholm? Odense? Nej, jeg er sgu ikke. Hvor er du så fra? Jeg er fra Randers. Du er fra Randers? Jeg er fra Randers Hegnskov. Holy fucking shit! Så er det for langt for mig. Jeg er i København. Jeg er fra... Det kunne ellers være sjovt, fordi så kunne jeg personligt have løbet over og sparket dig i løgne, jo. Du er heldig. Du er heldig på grund af de... Asse! Jeg er lige i gang med en tank her. Oh my god, Lasse slog en tank ihjel. Jeg har déjà vu. Altså, der er en grund til, at Lasse han er lederen på holdet. Ja. Yeah. Og han går så formelt klædt. Hey, Sofie. Han har så fint tøj på. Prøv at se på Nick, jeg mener Lasse. Bare se Lasse. Den flotte jakke. Det passer jo overhovedet ikke. Det er Nick uden hatten. Jamen præcis. Og se også hans flotte krop. Michael, nu begynder det at blive sådan et. No homo. Jeg siger bare, jeg beundrer, hvor fantastisk Nick han er. No homo, men... Okay, hvad fanden laver du, din psykopat? Hvor sexet Nick er. Har I overvejet, grund til den her, den står der, det er fordi, lige om lidt, så bliver vi voldtaget overfor. Hvad er det der? Hey, prøv at se, der er mobiltelefonen. Ja, okay, nu bliver vi voldtaget. En eller anden skal styre den der. Pjavn, styr den. Jeg har tænkt på det. Kør op. Er I klar? Here we go. Vi er rapet.
Yep. Ej. Oh, shit. God start, god start. Beskyt mig, beskyt mig! Jeg kaster lige en pipe bomb. Hjælp, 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 hjælp! Pound, for helvede. Du skal ikke hænge ud nu. Ej, jeg bedre lige pound. Beskyt mig lige her, fordi jeg er en, der smadrer min ryg her. Jeg har raided mit gates. Jeg kan også godt lide dig, jamen. Skat. Det lyder mærkeligt, når det er, du beder mig om hilsen, siger jeg. Så forstår okay. Folk det bedre. Indeed, indeed. Smuk, smuk. Jeg prøver at fange ham, jeg prøver at fange ham. Det er svært. Den der ting gør ikke en skid, mand. Det kan jo ikke tage dem, der er i ryggen. Nu kører vi. Hej, hej, venner. Vent, Mikael, vent på Mikael! Toget tog. Vent! Det er så en dejlig tur med sådan Mikael, mens Lasse med hatten, Sofie og Pjavn prøvede at fange toget, Thomas. Guys. Det var en dejlig ting, sagde Thomas. Guys. Guys. Det er døde. Guys. Jeg er overnød. Oh yeah. Mikael, for helvede. Mikael, din ego. Ved du hvad? Fuck det her. Like den, når vi... Sådan røvhul. jeg ved altså ikke, hvad det er, det skal sige. Mikael, du... Den... Jeg er den største forræder. Hvad? Hvor fanden... Det er kraftigt med trist. Hvordan kunne du gøre det? Hvorfor sagde du ikke, at toget det kørte? Ved du hvad? Bare like, favorite, subscribe, hvis jeg har lyst. Det var fordi, jeg skulle bare hive i et håndtag, Kronk. Farvel, folkens. Ja, men du...